Han er skisme så sød nogle gange, ham hjemme drikke nu. Ja. Han er godt nok dejlig, der er han altså. Det er i hvert fald ikke dejligt. Nej, men Jeppe, hvis du nu prøver at slå din egen rekord fra sidste år, ikke, så kan det jo være lidt ligesom at vinde, ikke? Så kan det jo være lidt ligesom at vinde. Ja, godt. Så vil jeg gerne have jer op til målstregen alle sammen, ikke? Er I klar? Ja, Jeppe, du skal lige lidt tilbage. Lidt mere. Med foden. Ja, der. Godt. Lidt mere tilbage, Jeppe. Sådan. Er I klar? 3, 2, 1. Sæt i gang! Jeg er så tørstig. Nu kommer jeg, Jeppe. Så, Jeppe. Så er der en tår vand til dig. Og noget vand. Skulle du ikke drikke det? Altså os, mand. En hver idiot ved da, at rigtige topatleter, de kan indtage væske igennem håret. Vidste du engang det? Og hvor er kagen henne? Hvad for en kage? Ja, den kage, jeg har brug for at kunne gennemføre løbet. Det kan være, at Trokker, han har noget. Har du spurgt ham? Det har jeg ikke lige haft tid til endnu. Så se dig at komme i gang. Okay, jeg prøver lige at spørge ham, Jeppe. Øjeblik. Trokker! Vent! Trokker? Ja da. Har du noget kage? Pusseløjeligt, du spørger. Det tror jeg sandelig, jeg har du. Smager godt. Må du lave helt lidt? Eller muffin? Det må jeg nok hellere lige spørge Jeppe om. Nå, ja. Så jeg kommer tilbage lige om lidt. Jeppe? Jeppe? Han havde en muffin eller en hindbærsnitte. Jamen, du kan ikke bare sige en muffin. Hvad er det for en slags muffin? Det ved jeg ikke. Hvis jeg skal kunne træffe en beslutning også, mand, så bliver jeg jo nødt til at vide, hvad for en slags muffin det er. Det kan jeg godt se. Skynd dig at spørge, hvad det er. Så vent et øjeblik, ikke? Skynd dig lige lidt. Trucker! Trucker? Ja, Hvad er det for en slags muffin? det er da en chokolademuffin også, mand. Nå ja, chokolademuffin, selvfølgelig. Du går lige et øjeblik. Jeppe! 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 Det var en chokolademuffin, han havde. Du må se. Så tror jeg tager hindbærsnitten. Okay, 2 sekunder, så kommer jeg tilbage med den. Også mand, hvis jeg skal nå at slå min egen personlige rekord, så dur det jo ikke, at du fiser frem og tilbage hele tiden, vel? Nej, jeg skynder mig. Ja. Trucker? Jeppe, han vil godt have, hvad det hedder, hindbærsnitten, tak. Jamen, hvad så er det? Et stykke simpersnitte. Tak. Jeg synes, du ser mig, der er en blegdæben ud, også, mand, hva'? Men det var, fordi jeg er så nervøs for, om Jeppe, han skal slå rekorden i år, ikke? Det håber jeg virkelig, han gør, altså. Nå, ja. Men jeg må hellere komme over til ham. Jeppe, nu har jeg hindbærsnitte med. Han er så god, Jeppe. Jeg vil altså hellere have brunsviger. Jamen, du sagde til mig, at jeg skulle tilbage og hente. Du bad mig om at vælge mellem en muffin eller en hindbærsnitte. Ja. Det er jo ikke det samme som, at det er det, jeg har lyst til at spise, vel? Ej, Jeppe, altså helt ærligt. Au. Hvad sker der? Jeg har fået en krampe. Nej. Au. Har du fået... Jamen, hvad kan jeg gøre, Jeppe? Hvad kan jeg gøre for at hjælpe dig? Jeg tror, jeg bliver nødt til at få noget brunsviger også, mand. Ja, men hvordan skal jeg få fat på en brunsviger? Køb manden også, mand. Købmanden. Skynd dig. Tænk på rekorden også, mand. Okay, Jeppe, men så skynder jeg mig over. Lad mig holde hindbærsnitten imens. Okay, det var en god idé. Tak skal du have, Jeppe. Nu skynder jeg mig over i købmanden.